Elefanterne drillerier. Jeg spiser lige lidt af de lækre grene her, så kan I to lege med det gummidæk, dyrepasserne har hængt op til jer, siger elefantmor. Jubi, hvem kommer først, trutter lillebror og spæner afsted. Det gælder altså ikke at løbe, siger store søster og styrter efter ham. Du løber der også selv, siger lillebror. Det er mit dæk. Nej, det er mit dæk. Jeg kom først. Jeg vil lege med det. Nej, det er mit. Men det er også mit. De hiver og trækker i hver sin ende af dækket. Pludselig giver lillebror slip, og storesøster falder på halen med et ordentligt bump. Av, siger storesøster. Hvor er du tavlig? Hvorfor gjorde du det? Jeg blev bare lige pludselig så tørstig, siger lillebror og spacerer over mod den lille sø. Lillebror stikker snablen ned i vandet. Jeg ved godt, hvad du er ude på, siger storesøster. Du kan lige våge på. La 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 la. Lillebror puster bobler i vandet og gurler løs. Splus lyder det. Og så er store søster fuldstændig gennemblødt. Det der gjorde du bare ikke, råber hun. Lillebror ligger og ruller rundt på ryggen af grin. nu skal du få snabeldask, råber store søster og sætter i løb efter lillebror. Bare vent, når jeg fanger dig, så vanker dig med snabelen, troer store søster. Og de to søskende suser rundt og rundt i indhegningen. Du fanger mig aldrig, råber lillebrors ben af sted. Og de to søskende fortsætter med at suse rundt og rundt igen og igen. De løber og løber, men det går langsommere og langsommere. De bliver mere og mere trætte. Til sidst lunder de over til elefantmor. Mor, siger det helt udmattet. Nå, siger Elefantmor, er I allerede færdige med at lege? Nej, nej, slet ikke, siger de. Vi skal bare lige have en pause. De ligger sig ned ved siden af hinanden, og før Elefantmor når at give dem et snabelkys, er de faldet i dyb søvn.